ned, den lille møghyt dernede. Så fremad. Ja, bare omkring hjørnet. Bare omkring hjørnet. Jeg tager den her. Ja, det er ham. Pas på, han har kniv i hånden. Vi afvæbner ham. Nå. Vi afvæbner ham. Ja, der må være en grænse. Kom med ham. Kom her, pas på Jens. Han er farlig, det har jeg sagt hele tiden. Gør der 3 terminer. Pas på ham. Ja. Vi skal nok komme efter sådan en fyr. Sådan, så går vi over med ham. Det er godt.